grunden til, at jeg har valgt Tårnby Gymnasium, det er selvfølgelig sammenholdet og samværet, der er her mellem eleverne. Altså, vi har det fantastiske fællesskab her. Også bare sådan, lærer og elever, de har det også bare godt sammen. Fællesskabet, det er meget godt, at vi er gode til at kommunikere med hinanden. Kom til Åbenhus den 27. januar. Klokken 19, og mød os alle sammen.